på aftenen. Ja, jeg ved godt, der går rygter om, at jeg går og indfanger øens originaler. Og der er noget om det, men hvem er ikke original? Nu har jeg i hvert fald en, som ganske tydelig er der, det er Søren Wolf. Og hjertelig velkommen. Ja, tak skal du have. Jeg har længe ville indfange dem. Jeg sad ligesom indtryk af, at du ikke var så vild med det. Men nu vil du godt, og det er jo dejligt. Ja, det er jo ikke, fordi jeg har noget imod dine udsendelser, som jeg af og til har set. Jeg har ikke set dem alle sammen. Ja. Jeg har set nogle af dem, men jeg synes bare ikke rigtigt, at jeg havde noget sådan. Du havde ikke noget at fortælle. Nej. Det er der flere, der siger, og det er jo noget vrøvl, for det har alle. Og det ved jeg jo godt. Altså. Det ved du der, godt nu. Der er jo en historie for alle mennesker. Men nu indfangede jeg dig jo også lidt på grund af din artikel i avisen, hvor du var sådan meget, hvad skal man sige, åbenhjertig om jeres forhold, og det skal vi snakke om lidt. Men først så vil jeg fortælle seerne, hvem du er, hvor du kommer fra. Ja, altså jeg kommer fra, jeg er født i Roskilde Domsogn. Og jeg er døbt af domprovst Ege. I dog. Jeg ved ikke, om det siger dig noget. Nej, der skulle så være en særlig strålekrans omkring dig. Han var meget berømt i Roskilde. og så er jeg opvokset uden for Roskilde, men stadigvæk i Roskilde Kommune, men på noget der hedder Sankt Jørgensbjerg Sogn. Ja. Ude på landet. Er der ikke en kirke derude? Jo, der er en lille, gammel, meget gammel, smuk kirke, som jeg har kommet meget i. Det mente jeg nok. Ja. Der er jeg så konfirmeret. Nå. Men vi boede ude på landet, fordi mine forældre var begge to ansat på Sankt Hans Hospital. Min mor som til sidst som oversygeplejerske, og min far som plejer. Ja, det er sjovt, for det er en plejerske. Altså, der er noget der med sygeplejerske, plejerske og sådan noget. Det er kun på sådan et hospital, man kan være plejer. Ja, plejer, det er en. Jeg tror, det er ikke nogen lang uddannelse, men det er en uddannelse inden for psykiatrien. Ja, i hvert fald dengang. Ja. Hvor, altså, skal jeg fortælle det? Ja, det far, han, min fars store drøm, det var at blive landmand. Han er opvokset på landet op på ved Maja og Fjord. Nå. Og han tjente bønder. Fra han var ganske ung. Jeg ved ikke, hvornår han begyndte den. Ja, det er jo nok i 7. klasse, ja. Så blev man smidt ud. Og så var hans drøm, at han skulle have sin egen gård, ligesom hans forældre havde haft. Men han kunne godt se det i slutningen af 20'erne og i begyndelsen af 30'erne. Der var ingen penge. Det gik dårligt for landbruget. Ja. Det gik værre og værre, og der var i det hele taget krise i verdensøkonomien. Så han søgte om at blive politibetjent, og faktisk, han søgte også ind til en kirke for at blive kirkesanger, måske, eller kirke. Ja, jeg ved egentlig ikke, hvad det var, men det var noget med en kirke. Ja. Og det fik han så ikke, men så søgte han om at blive plejerelev på Sankt Hans Hospital. Og det blev han så i 1933. Og der var ikke så langt. Der boede han så? Nej, der boede han oppe i Jylland et sted. Oppe i nærheden af Hobro eller Randers. Nu skal vi have, hvordan han kom til Roskilde. Jamen det var, fordi han kunne indse, at landbruget, det var der ingen fremtid i. Nej. Og så søgte han forskellige ting, og så blev han altså plejerelev på Sankt Hans Hospital, som jo var ejet af Københavns Kommune. Nå ja. Og det var et kæmpestort foretagende, og det var en meget flot naturområde. Og der blev min mor så sygeplejeelev. Ikke samme år. Nå. Jeg tror først, de mødte hinanden i 1935. Nede i cykelkælderen. Og det er så, hvad jeg ved om deres første møde. Det var, at foregik i en cykelkælder, hvor min far ville hjælpe min mor med at pumpe cyklen eller et eller andet. Nå, han var rigtig ridderlig måske. Ja, sikkert. Og så var de kærester, eller forlovet i nogle år. Og dengang var der den regel, at sygeplejersker, de måtte ikke gifte sig uden tilladelse fra dem, der ejede hospitalet, i det her tilfælde magistraten i København. Nej. Der har været meget af den slags. Ja. Og min far var en god socialist. Det var han så blevet. Det var han ikke oprindeligt, men det var han blevet, da han var blevet plejer. Nå. Og han synes ikke, at der var nogen myndigheder, der skulle bestemme, hvornår han og hans. Hvor der hvad? Der var ikke nogen myndigheder, der måtte bestemme, om hvornår han skulle giftes.
Nå, det ville han ikke finde sig. Nej, altså de var voksne, de var 28 år eller sådan, da de blev gift. Så de ventede, de vidste, at der var noget i gære, så de ventede på, at den regel om, at sygeplejersker ikke må gifte sig uden tilladelse, at den blev ophævet. Og det blev den så i 1937, og der blev de gift. Vil det sige, at de holdt sig fra ikke at få børn og sådan? De fik først børn i 38, godt og vel et år efter, de blev gift. Nå. Så det gjorde de. Ja. Hvad de ellers har foretaget sig af den slags, det kender jeg ikke noget til. Nej, det kommer heller ikke nogen ved. Men de blev gift i, som sagt, i 37. Og da reglen blev ophævet, og så kom min ældste bror, han blev født i et år og tre måneder efter. Så det er meget anstændigt. Nå. Ja. Og så er vi er fire brødre med tre års mellemrum. De kunne ikke få piger? Jo, de fik så, da min mor var blevet 40, der fik de faktisk en pige. Men hun levede ikke mere end... Når hun var i halvanden måned. Hun var, ja. Nå. Jeg tror, hun var mongol barn. Nå, jeg vidste ikke, at de kan da vist godt leve. Ja, nå. Men hun var der var et eller andet... Hun var handicappet på en eller anden måde. Altså, jeg kan ikke huske meget om, jeg var 3-4 år. Og jeg kan godt huske, at hun blev begravet. Det var jeg med til. Nå. Var det noget, der gjorde særlig indtryk på dig? Det, der gjorde mest indtryk, det var, at jeg... den dag, hun skulle begraves, der kom jeg løbende ned ad trappen og sang en eller anden sang. Gjorde du? Ja, en børnesang. Og det blev min mor vred på mig og skældte mig ud, fordi det var en sorgens dag. Ja. Og det havde jeg ikke rigtig forstået. Det kan jeg huske. Og jeg kan huske begravelsen, hvor vi kastede blomster ned på kisten. Jeg kan også godt huske, da hun kom hjem fra sygehuset, Anne-Marie hed hun, og hun lå i en barnvogn, som vores hund dengang vogtede over. Mm. Men ellers har jeg ikke så mange minder om hende, fordi jeg var jo ikke ret gammel. Nej, men det gjorde ikke indtryk på dig på den måde, som sorg og sådan. Nej, jeg forstod det ikke rigtigt, tror jeg ikke. Altså. Det var jo sådan set. Og det er også derfor, jeg løb ned ad trappen og sang. Ja. For hvis jeg havde forstået det, så havde jeg selvfølgelig ikke gjort det. Jeg ville jo ikke gøre min mor ked af det. Nej. Ja. Men så kom du i skole, og var du god der? Nej, det kan man ikke påstå. Hvor gik du i skole hen? Den hed... Det er lige mig. Var lidt uden for Roskilde? Nej, det var inde i byen. Vi havde 4 kilometer til skolen. Nå. Jeg kan så ikke engang huske, hvad den hedder. Lige meget. Men i hvert fald så... Dengang gik man jo først 5 år i underskolen og så kom og man op i realskolen. Mellemskole. Mellemskole, ja. Og så føre til realeksamen, ikke? Ja. Eller måske videre til gymnasiet. Det kom jeg ikke. Nå. Jeg kom. Var det fordi du ikke gad, eller var det fordi jeg tror slet ikke, jeg havde ikke karakter til det. Det kunne slet ikke komme på tale, tror jeg ikke. Man skulle vel indstilles til det, så vidt jeg husker. Og hvis man skulle til sproglig, skulle man have latin. Man skulle have nogle ordentlige karakterer. Det havde jeg ikke. Jeg havde ikke tid til at gå i skole. Hvad skulle du da lave? Jamen, altså de sidste år, jeg gik i skole, der havde jeg job på Roskilde Tidende. Nå. Der duftede du atmosfæren, eller hvad? Jamen, så skal jeg lige fortælle noget andet først. Ja. Da jeg, der i min barndom, har det altid været min drøm at blive gartner, eller... Måske havearkitekt. Noget med blomster. Min far havde et lille gartneri, og han dyrkede grøntsager. Det var lidt kedeligt. Men jeg elskede blomster, ligesom min mor gjorde. Ja. Og jeg havde min egen lille blomsterhave derhjemme. Solgte du dem? Ja, jeg solgte mange blomster. Hvordan det? Ja, det var... Havde du sådan en kasse udenfor? Eller Nej. Min far solgte jo til grønthandlere. Nå. Så der kunne jeg så sælge mine blomster, som jeg havde bundet, for eksempel af tyros. Har du forstand på at binde blomster, så? Har du det nu den dag i dag? Men det behøvede ikke være så kunstfærdigt dengang. Hvis man lavede sådan en buket af latyros, som jeg vel fik 25 øre for, tror jeg, så har grønthandleren måske kommet noget mere i. Hvor gammel var du, da du havde den forretning? 11-12 år. Nå. Men min drøm om at blive gartner, den brast, da jeg var 12 år.
Hvorfor det? Fordi så fik jeg konstateret en rygsygdom, som gjorde, at jeg aldrig ville kunne holde til jobbet som gartner. Jeg har, det er en medfødt svaghed, jeg har. Jeg har den kunne stadig. Du ikke gå så meget rundt og ned i kælderen og hente blomster? Jeg fik lige pludselig så vanvittigt ondt i ryggen. Det var, da jeg begyndte at vokse for alvor. Ikke? Så jeg kunne næsten ikke gå i en kort periode. Og så kom jeg jo til en masse forskellige undersøgelser og fik så konstateret, at jeg havde den her rygsygdom, som man ikke rigtig kunne gøre noget ved. Man kunne modvirke smerterne, men man kunne ikke... Man kunne ikke helbrede. Men man kunne ikke helbrede. Jeg kunne få nogle skinner i ryggen, så jeg blev stiv i ryggen. Det. Fik du det? Nej. Det har jeg aldrig, heldigvis ikke fået. Det kunne jeg ikke tænke mig heller. Og jeg har stadigvæk problemer med ryggen, men det er ikke nær så slemt, som det var lige der i puberteten, da jeg begyndte at vokse. Vil det sige, at du skulle lade være med at gøre gymnastik og fodbold? Jeg blev fritaget for gymnastik. Jeg blev både fritaget for gymnastik og sløjt. Det blev du fritaget? Sløjt? Hvorfor og sløjt, var det? Ja. Skulle man stå som snor? Ja, men jeg var glad for det, for jeg var ikke god til sløjt. Var der noget, du var god til? Jeg var faktisk god til at skrive stile. Nå, der kommer den. Og meget sjov, kort tid efter, at mit rygproblem der var blevet konstateret, så skrev jeg en stil om, hvordan jeg drømte om at sælge blomster. Og den, jamen det havde du jo gjort. Jamen, hvordan jeg drømte om det i et meget større perspektiv, og hvordan jeg skulle blive millionær på det, eller sådan noget lignende. Ja, selvfølgelig. Ja. Og den stil blev læst op for hele klassen, og min lærer sagde, du skulle jo være journalist. Hvorfor? Og det havde jeg egentlig ikke selv tænkt på, men jeg havde lyst til at skrive. Ja. Jeg havde også en gammel skrivemaskine. Det er så, der, hvor der står skriverkald på. Ja. Og så, ja, så da jeg ikke kunne blive noget med blomster, så kunne jeg måske blive journalist. Noget med sprogblomster. Ja, den er meget god herovre, hva'? Ja, men så var det, at jeg søgte et job på Roskilde-tiden, som telefonpasser, fordi så jeg tænkte, så kommer man tæt på journalisterne. Så der kunne man? Kom jeg tæt på journalisterne? Ja. Jeg var telefonpasser om eftermiddagen på Roskilde-tiden. Når folk ringer ind og fortæller nyheder og sådan? Ja, og er om alt muligt. Jeg passede til sådan en telefonapparat med sådan, ja, alt muligt, som jeg skulle bare stille videre til dem. Ja. Og så skulle jeg tage imod besked om aviser, der var udeblevet. Nå, ja. Og når jeg lukkede telefonen klokken 6, tror jeg det var, så kørte jeg rundt i Roskilde med glemte aviser. Og jeg kom faktisk i kontakt med mange af tidens journalister på Roskilde Tidende. Og redaktøren snakkede jeg rigtig godt med, så han foreslog jeg på et tidspunkt, at de skulle lave en ungdomsside. Ja. Og så sagde han, jamen hvem kan man få til at lave den? Jamen den skal jeg jo lave, sagde jeg. Ja. Hvor gammel var du der? 13-14 år. Nej, ikke mere. Nej. Og så sagde han, jamen der skal også være noget for piger. Så sagde han, jeg kender masser af piger, kan sagtens finde en pige, der er interesseret. Jeg fandt så en pige, som jeg vel gik i ungdomsklub sammen med. Hvad var det for en klub? Ja, sådan en kommunal ungdomsklub. Eller. Nå. Den var med i noget, der hedder Ungdomsringen, men jeg ved det ikke. Det kan godt være, ja. Men det var sådan et sted, hvor masser af unge mennesker kom og sang og så film. Og, ja, vi havde alle mulige aktiviteter. Og der var så en pige, der hed Jette, som gerne ville være med til at lave den der ungdomsside. Hvordan kunne du vide det? Jamen, det kan jeg ikke huske. Altså, jeg spurgte hende vel. Altså, jeg kendte hende formentlig. Det, altså, jeg kan ikke huske det, der jeg med det. Det gør heller ikke. Men vi begyndte i hvert fald at lave den ungdomsside en gang om ugen. Og den hed noget så interessant som Ungdommen og dens interesser. Og dens interesser? Ja, det var meget tungt. Og hvad skrev du så særligt om? Jeg interviewede unge mennesker, der havde beskæftiget sig med et eller andet det kan også være musikere. Ja. Sportsfolk? Ja, også det. Jeg kan ikke huske ret mange af dem, men jeg kan specielt huske en ung mand, der blev ansat i ØK.
Hvem var det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvem han er nu bagefter. Simpelthen skulle det være færdigt en gang om ugen. Ja. Hver torsdag for eksempel. Ja, det har du en torsdag. Kan du huske, hvor kort der var til næste torsdag? Nej, det synes jeg ikke. Det kan jeg huske, fra jeg lavede kirkesider for dig. Nå, ja, okay. Ja, men du har nok også gjort lidt mere ud af det, men altså, jeg synes ikke, det var så slemt. Jeg var tit foran med så jeg havde noget længe. Det er da flot. Og jeg synes, jeg oplevede så meget, som burde stå i avisen. Så jeg leverede også andre artikler til dem. Vil det sige, du skrev sådan en slags læserbrev, ligesom du også gør? Nej, ikke læserbrev. Nej, det var rigtige artikler. Det var artikler om et eller andet. Hvis jeg havde hørt lærken tidligt om foråret, så skrev jeg en lille notits om det. Vil det sige, at du kan slet ikke leve uden at lave sådan noget? Det tror jeg ikke. Jeg kan også huske, at dengang Sputnik gik hen over himlen, kan du huske det? Ja. Det så jeg, og min storebror tog et billede af det. Og det cyklede jeg så dagen efter, hvordan han har forlavet det, det kan jeg ikke huske, men det cyklede jeg så dagen efter op til avisen. Det var også flot. Og det lavede de så en lille historie på. Ja. Han må selv have fremkaldt billedet, det kan jeg faktisk ikke huske. Det ville du ville kunne finde det, nu kan man jo finde sådan noget. Ja, men det er lidt besværligt. Er det det? Ja, fordi der er ophavsrettigheder på. Nå. Så skal man op og se i bøgerne. Ja. Men alle artikler er digitaliseret efterhånden, i hvert fald de bornholmske aviser. Ja. Men man kan ikke komme ind og se på det, der er sket de sidste 75 år. Nå, det troede jeg, man kunne. Ja, det troede jeg også. Nå. Men folk, der får der samtidig til deres fødselsdag, så det er bare en forsiden. Det kan man købe. Det kan man, altså på Bornholms Tidende. Jeg ved ikke, om de gør det mere, men førhen har de solgt forsider, der havde... Fra den fødselsdagen, ja. Så det kan man altså den dag i dag. Men det er ikke det, du har gjort det ud i. Men du blev du vel rigtig journalist-elev? Så ville jeg jo gerne have været ind på Roskilde-tiden. Ja. Og redaktøren, som hed Tage Nielsen, han sagde, vi var dis. Ja, det sagde man dengang til folk, der var fyldt 14, sagde, ikke? Ved de hvad? De skal altså prøve noget andet end kun at bo i Roskilde, så søg et andet sted hen. Nå, var det klogt? Det tror jeg. Det tror jeg bestemt, det var. Så jeg søgte... På alle, dengang var der var over 100 dagblade i Danmark, tror jeg, dengang. Jeg søgte, hver gang jeg så en eller anden avis omtalt et eller andet sted, så skrev jeg til dem og spurgte, om de ikke havde brug for mig som journalistelev. Og jeg fik jo ikke svar fra ret mange af dem, og jeg fik jo heller ikke nogen plads. Men så søgte A-pressen, som dengang havde 16 selvstændige aviser rundt omkring i landet. Mm. Til et kursus, et forskolekursus i Esbjerg. Aspiranter. Mm. Journalist, elev, aspiranter. Mm. Og der søgte jeg ind og blev optaget. Og der var jeg så med på det første kursus i slutningen af, eller i efteråret 1961. Det var vist et 5-ugers kursus. Hvor gammel er du blevet nu? Der er lige blevet 18. Nå. Jeg har lavet en masse i mellemtiden. Og det kom jeg ind på sammen med 12 andre. Og da vi var færdige med det kursus, som var meget, meget spændende og inspirerende, så blev vi enkeltvis kaldt ind til dem, der stod for kurset. Det var en journalist og en personalchef fra A-pressen. Og så siger de til mig, hvis du bliver antaget efter det her kursus som elev, hvor vil du så gerne hen? Så sagde jeg, altså jeg vil utrolig gerne til Jylland eller til Sydfyn, men ikke til Bornholm. Helst ikke til Bornholm. Nej, det var da også et frygteligt sted. Ja, jeg havde faktisk aldrig været her. Jeg skulle have været her med min lillebror nogle år før, hvor vi skulle have cyklet Bornholm rundt, men så fik jeg fik fjernet mandleren. Så den sommerferie, den var ødelagt. Så vi kom ikke til Bornholm, men så fik jeg jo tilbudet efter nogen tid om at komme til Bornholm. Nå, hvordan kan det være? Ja, så de skrev til mig, at hvis du er interesseret, så... Eller skrev... Nej, de skrev ikke. De skrev du. Vi var dus. I A-pressen. Det var jo Socialdemokraterne. Nå, de var lidt forud for deres tid. Jamen, der var vi i det hele taget dus. Ja. Det var lidt svært at vende sig til, kan jeg godt sige dig. At sige du til voksne mennesker.
Nå, men jeg fik et brev fra A-pressens direktion om, at hvis jeg, altså, de havde antaget mig som elev, hvis jeg ville rejse til Bornholm og være der den 6. november 1961. Ja, og så blev jeg jo glad for, at jeg var røget igennem nåleøjet, så jeg sagde noget. Jamen tænkte du ikke, du var skrækket, jeg kom så langt væk? Nej. Var du blevet gift i mellemtiden? Nej, jeg var 18 år. Nå, du var kun 18 år. Ja. Så var du også fritstillet. Ja, nej, så det var ikke noget problem. Mm. Og så der stod, at pressen kunne flytte mig med dags varsel til en anden destination. Det var en skrabe betingelse, ja. Synes jeg. Hvis pressens tag sagde det, så kunne man blive flyttet. Men jeg kunne også, efter et halvt år, så kunne jeg, hvis jeg stadigvæk var ansat, så kunne jeg søge til nogle af de andre aviser. Det undrer mig, at du er kommet med på den limpind, for du har ellers været sådan ved lidt, nu skal de ikke komme og bestemme over mig. Ja, men jeg var alligevel glad. Ja. For at jeg havde fået det. Ellers, hvis jeg ikke havde fået det, så skulle jeg have været inde og være elev i Københavns Magistrat. Der havde jeg faktisk fået det. Magistrat? I magistraten i København. Der havde jeg fået en elevplads. Skulle du skrive om, hvad der foregik? Nej, der skulle jeg da være kontorelev. Nej, det var spændende. Ja. Det var ikke dig. Nej, men det var jo... Altså, hvis man kom til magistraten i København, så var man sikret resten af livet. Nå. Jamen, det sagde man jo med så mange ting. Som... Men det var ikke det, du ville? Nej, men jeg ville jo gerne have noget at leve af, så... Men jeg kom så til Bornholm og havde tænkt, ja, jeg kan jo altid være et halvt eller et helt år, og så kan jeg søge et andet sted. Hvor boede du så? Forskellige steder i Storgade. Nå. I begyndelsen. Jeg boede den første måneds tid boede jeg nede hos Annelise Nørgaard, siger det der noget? Ja. Kjell Nørgaards mor. Ja, det er helt nede. Ja, lige over for Amtmandsgården. Ja. Hun, jeg kan ikke huske hun. Jeg kom sammen med en anden elev, der hedder Leo Rix. Nå, ja, ham kender vi godt. Ja, vi kom samtidig. Han er en voksen mand, ikke? Han var 5-6 år ældre end mig. Og vi var blevet specielt udvalgt af den daværende redaktør Søren Bertelsen, som synes, at han havde været over på Esbjerg Højskole, hvor vi havde været på det der aspirantkursus. Og der var han faldet for os og vores talent. Så han bad om at få os. Og vi var, altså Leo Rix og jeg er meget, meget forskellige. Men vi supplerede nok hinanden meget godt. Ja. Så vi udstod elevtiden på Bornholm. Hvor lang tid tager sådan noget? Det tog 3 år. Hvor man ikke skal på skole? Jo, man er på Journalisthøjskolen, eller vi var på Journalisthøjskolen i Aarhus. Ja, ja. På noget, de kaldte opsamlingskurser, inden man indførte et nyt uddannelsessystem. Og hvor længe var det? 3 måneder. Nå, ikke mere. Nej, men det var skam. Var det hårdt? Nej, det synes jeg ikke, men det var meget interessant. Vi lærte meget. Nå. Ja. Og jeg var det lige inden jeg var færdig med uddannelsen. Vi kunne ikke tage afsted begge to på en gang, så vi var på hver sit hold, og det var nok også meget godt. I to? Ja. Hvorfor var det meget godt? Jo, altså vi kendte jo hinanden, altså så havde vi gået det op og ned af hinanden op på Journalisthøjskolen. Så det var meget godt at blive delt på den måde, tror jeg. Rix var først, og så kom jeg bagefter. Nå, jeg tror, men I har jo stadigvæk ikke noget job. Skal I ikke have et job? Jamen, der var vi ansat på avisen. Nå. Men avisen betalte opholdet, og vi fik den samme fyrstelige løn. Hvad? Ja, det var, på det tidspunkt var vi stedet til 425 kroner om måneden. Ja. Og hvad år er vi kommet frem til nu? Det må være i 64. Ja, det har nok været en god. Og jeg glædede mig sådan til... Når man var udlært, så fik man næsten 1000 kroner om måneden. Det var jo en fantastisk løngang. Men vi kunne jo ikke leve af de der penge. Altså man skulle både betale værelser og kost, og dengang røg jeg også. Det tog nogle penge. Og man gik vel også lidt på værtshus indimellem. Det var, man hentede en masse nyheder. Ja, det er klart. Men man fik jo ikke refunderet de der øl, man kom til at drikke.
Men vi tjente, eller jeg tjente i hvert fald en del penge ved siden af, ved at være korrespondent til forskellige københavnske aviser. Hvad skrev du om? At det skulle være noget, der kunne gå i landsaviserne, så det var, hvis der var mord eller en større ulykke eller et eller andet. Sådan. Nogle gange var det bare små notitser, og nogle gange blev det til en stor historie. Vi havde et mor. Nej, det skal jeg nok ikke komme ind på i detaljer. Hvis som rige mor? Eller? Nej, det er lang tid før. Ja. Nej, det må jeg nok heller lade være med at fortælle om, fordi der kan være noget familie, det ved jeg ikke. Nu har du fortalt det, men det kan jo være lige meget. Men fik du så god betaling for det? Nogle gange tjente jeg mere på det, end jeg tjente på avisen. Jeg skulle nok tænke det, ja. Og så skrev jeg, så leverede jeg travresultater til radioavisen og til forskellige aviser. Nå, ja, trav, ja. Og en gang fik jeg, der var en kendt sportsjournalist, der hed John Idorn. Idorn. Som jeg engang kom til at skrive noget forkert om heste. Og det kom han til at læse op, fordi han anede ikke noget om heste. Og da jeg hørte det i radioavisen under sporten lørdag aften, så tænkte jeg, nej, for sådan har jeg virkelig skrevet det. Havde du det? Ja. Det kunne jeg så konstatere, for jeg havde udskrift fra fjernskriveren. Hvad var det, der var så galt ved det? Hestens kloge. Kloge. Nej, det var så frygteligt. Og så jeg styrtede hen på bladet for at se, om jeg virkelig havde skrevet sådan, og det havde jeg. Så ringede jeg til John Idorn og fortalte ham, det var undskyldt, at jeg havde lavet den brøler der. Og han grinede og sagde, han anede ikke noget om det, så han havde bare læst det op, men de havde fået en storm af henvendelser fra folk. Ja. Ja. Nå, men så opdagede du det. Ja, men så var det. Blev du så ved med det i overvis og levere sådan nogle? Nej, det holdt jeg op med. Da jeg begyndte at få en ordentlig løn, så havde man ikke. Får man en ordentlig løn så? Eller fik man det? Nej, så mødte jeg jo min kone. Så hun tjente jo også penge. Nå, det var jo godt. Ja. Må vi få vide sådan en romantisk historie? Ja, det må du gerne. Altså, på det tidspunkt, da jeg mødte min kone, der havde så aftjent min værnepligt inden for flyvåbnet. Og hvor var det? Det var i flyvåbnet, først i Padborg. Så, Padborg? Ja. Dernede, hvor... Ja. Frøslevlejren. Ja. Og så var jeg, efter rekruttiden, så var jeg en måned eller to i Avedøre. Ja. Der var en lejr ude, hvor de nu laver vin. og der var jeg ikke særlig begejstret for at være. Mm. Så jeg søgte om at blive forflyttet til Bornholm. Og det var så heldigt, en af mine rekrutkammerater, han var havnet på Bornholm. Og han var sådan en rigtig københavner, der ikke kunne være hjemme fra sin mors skørter. Så han havde søgt om at komme hjem til København, og så på en eller anden måde gennem velfærdstjenesten, så fik vi byttet pladser, så jeg kom herover til Bornholm. Så blev jeg messemand ude i flyvelejren. Men du havde ikke nogen, du havde ikke Ellis endnu? Nej, jeg skulle lige have overstået den der militærtjeneste. Ja. Men den, ved du hvad? Jeg kom hjem. Ja, jeg kan ikke huske præcis, hvornår jeg blev hjemsendt, men jeg mødte i hvert fald Ellie i foråret 1967. Og ved du hvad, det skal vi høre nærmere om i næste udsendelse. Okay. Og nu har vi brugt al tiden. Har vi det? Og nu skal jeg sige tak for i dag, eller for i aften bliver det jo, når det her bliver sendt, så bliver det sendt som en aftenudsendelse. Hvis I ikke ser det på YouTube, det er måske nemmere. Det er hver aften kl. 9:30. Og så tak for lige nu. Jeg glæder mig allerede til den næste udsendelse. Yes, it's right. Good night.